Nej. Åh, kups. Åh, for sig. Kom her. Nej. Jeg kunne til. Bella kan ikke lide de fyr. Slap af, okay? Nej, I skal ikke. Åh. Yes, her. Halløj og velkommen derud. Bella, hvad laver du? Nå. I dag der skal vi simpelthen møde mine hunde. Det er Coco og Bella. De ligger herovre. Hvad laver de? Hunde, kom nu. Kom nu, hunde. Nej, her. Kups, her. Nej, her. Nej, slip, slip. Okay, jeg er nødt til at hente brugt videre. I dag, som I kan se, så har jeg mine to hunde. Kom her, Coco. Kuks her. Læg sig. Coco, læg sig. Dæk. Jeg har Bella. Kan du sige hej, Bella? Hej, Bella. Ja, Bella kan ikke sige hej. Og så har vi Coco. Det er mine to hunde. I dag, der skal vi simpelthen lære dem at kende. Og nu tænker jeg sikkert, Albert, hvordan kan man lære din hund at kende? Jo, det kan man sagtens, fordi hunden har også følelser. Rulli, rulli. Rulli, rulli. Du får ikke pinden, Coco. Nej. Nej. Coco, du skygger hele kameraet. Sit. Og jeg har faktisk lavet en hundevideo før, men det var bare sammen med Antons hund og Anton. Og der var Coco så lille her. Nu er du blevet rigtig stor, Coco. Kan I se det? Oh. Hej og velkommen til vores dyrevideo. Yeah. Der er jo rigtig mange dyr her i rummet, og lad os lige finde ud af, hvilke dyr vi har. Ja, du er her også. Det ved det godt. Det her, det er mine to hunde. Det her, det er Coco. Den er kun en måned gammel. Den har min familie lige fået. Ja, vi har lige fået det jo. Bella, kom ind. Kom her. Så i dag der skal vi simpelthen svare på en masse spørgsmål om min hunde. Hvem får du der? Sip, go, sip, slip. Nej, Kus. Nu har vi i hvert fald hundene samlet. Kus, du. Men i dag der skal vi i hvert fald svare på en masse spørgsmål. Jeg har spørgsmål med til jer. Er vi klar til at svare på dem sammen? Åh, Billy. Christine Sattler, der spørger, hvem er ældst? Og der sidder kun én hund inde i billedet lige nu. Og det er Bella! Ja, yeah, du er ældst! Er du ældst, Bella? Nå, Kukse. Det gjorde du ikke. Det gjorde du ikke, Kuks. Bella, hun er 9 år gammel. Eller faktisk 9,5, Bella. Så Bella, hun er ved at være gammel. Med Bær ind i. Hvad så, Bær? Jeg tror jeg skulle have med i en Q&A. Jamen så kom ned, vi laver video med hundene nu. Ej, fordi jeg skal afsted om lidt før. Så det er simpelthen Bella, der er ældst. Hun er 9,5. Kan du sige det? Bella, kan du sige det? 9,5. Ja, yeah, du er 9,5. Nej, hallo. Coco her. Og Coco, hun er simpelthen 1,5 år. Coco, hun er en fin dame, og det er Bella også. Ja, du er en fin dame. Ja, jeg siger, du er en fin dame. Nej, nej. Det er fordi hunde, de har ikke været ude og walk endnu. I ved, ude og... Du må helst ikke sige ordet G-O. Men det gør vi lige om lidt. Nu skal vi lige filme først hunden. Hunde, næste spørgsmål. Hvilken af din hunde er din yndlings? Hvem er min yndlings? Hvem er min yndlings? Ja, Belle! Ja, Belle, slap af! Belle, prøv at høre. Belle var vores første hund, så Belle hun er... Ja, Belle, slap nu af! Man kan ikke, altså... Læg sig. Man kan simpelthen ikke tage forskel. Det kan man ikke, Belle! Okay. Ikke. Så var det dig. Ej, prøv at høre, det er begge mine hunde. Begge mine hunde er yndlings. Ja, Coco, du er også min yndlings, siger jeg. Du er også min yndlings, Coco. Begge to mine yndlings, Fælle. Ja. Der er en, der hedder Amalie her, der spørger, hvordan vi fandt på min hundes navn. Der hed Belle til at starte med. Der hed hun Goldie. Goldie, da vi købte hende. Ja, det var hun. Belle, shh. Nej, ned. Godt. Det var Goldie, det hed Belle til at starte med. Jeg kan ikke huske, hvordan vi fandt på det, men det gjorde vi. Og det var mig, der fandt på det. Ej, vi fandt alle sammen på det. Du kan ikke smutte Belle endnu. Du kan ikke bare smutte. Hunden er ikke så vant til kameraet, så de gider det ikke så meget. I kan se, Coco har helt givet op og bare sat sig herover. Coco, kom nu. Vil I hellere sidde her? Hunden vil åbenbart hellere sidde her. Der er en, der spørger her, hvad spiser din hund? Og så er Belle i gang derovre med at drikke. Men mine hunde, de spiser hundemad, og skal vi lige give dem nogle godbidder, så bliver de glade. Sit. Og kasser. Det var Bella spis. Var du hurtig, Kukse? Nu kan vi godt filme. Er vi enige, hunde? Kom. Så kommer vi videre med spørgsmålet. Lige nu sidder jeg i mit køkken, fordi at det er hundenes yndlingssted. Der er en, der spørger her, om jeg har været bange for hunde engang. Og det er det faktisk en sjov historie, fordi den er ikke om Coco, den er om Bella. Bella, hun er lige lagt sig derovre, jeg ved ikke, hvad det er. Det er en iPhone, Coco. Jeg var faktisk bange for hunde engang. Jeg var bange. Var jeg bange? Det var dengang, vi simpelthen skulle have
Bella, der var jeg bange for hende. Jeg tror, jeg var 8 år eller sådan noget. Jeg var 8 år, og så skulle vi have Bella. Og I ved, en lille hundevalp, der løber rundt og la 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 og wu-wu-wu og gang i den. Og det, der er med valpe, det er, at de har mega spidse tænder. De bider bare alt, og du ved, jeg var så bange for, at den bed mig. Men så da vi fik Bella, og hun kommer hjem og var en uge og sådan noget, så begyndte vi at holde af dem. Så man holder af sin hund, og selvfølgelig kommer det. Det gør I derude også, hvis I har hund. Skriv lige ned i kommentaren, hvis I også selv har hunden. Så kan det være, at vi kan mødes en dag og gå med hundene og hygge og lufte. Hunde her. Giv hundevenner, så er det herovre. Kom her. Læg så. Kugge, læg så. Nu er begge hunde med. Men ja, det er dejligt at hunde. Hvad er deres fulde navn? Altså, det ved jeg sgu ikke, de her. Det vil bare Coco og Bella. Ah, I er nogle dyrlunder, ja. Så I hedder Bella Dyrlund og Coco Dyrlund. Hvilken race er din hund? Og Coco, hun er simpelthen en blandingshund. Hun er der både noget schæfer i hende, og så er der faktisk også noget labrador. Det er en blandingshund. Den måde vi fik Coco på, det er fordi, at min onkel, de fik en hund for 4 år siden, og den fik så valpe. Og det var så Coco og 8 andre valpe. Og så fik vi lov til at få Coco. Var det godt, vi fik en ekstra lille lyn, var Bille? Så er der lille lakker. Jeg tror, Bille er glad for, at vi har fået Coco. Vi kom fra, hvilken race dyren er. Ja, vi kom fra hvilken race. Det er Bille, hun laver altid sådan noget her. Hej Bille. Hej. Og Bille, hun er simpelthen, hun er en golden retriever. Der er ikke noget blandet der. Hun er fuld golden retriever. De sagde faktisk til os, da vi fik hende, at hun var en præmiehund, men vi har bare ikke, vi har ikke fået lavet noget. Men nu får du præmier på YouTube. Så kan børnene godt lide dig, hvor Bille. Det er lidt hårdt for hundene, den her video, kan jeg godt mærke. Men prøv, nu fuldfører vi den lige og lige laver den. Der er en, der spørger, om jeg ikke kan vise, hvordan det er at gå tur med min hunde. Så det vil jeg gøre. Hvad? Kugt. Sit. Så kaster vi pinden til Coco. Er der is dernede, Kugs? Og det er simpelthen sådan, det ser ud, når vi er ude at gå. Hvad, Kugs? Der er en, der spørger her, om hundene nogensinde har ødelagt noget. Og hej det. Ah, så ruller Bille lige om. Bille, hun har bidt i rigtig mange sko. Og Coco, hun bider faktisk også i sko. Herude på vores trappe, der har vi et skilt, hvor der står. Ja, nu skal I huske. Stil skoene på trappen, Coco bider i dem, eller sådan. Det kan I lige se her. De ødelægger tit noget. Åh, hvor. Jeg kan også se, at der er en, der spørger her, om jeg kan lave tricks med min hunde. Og skal vi lave nogle tricks? Okay, kom her, hunde. Sit. Bille, læg sig. Rul rundt. Rul rundt. Ja, rul rundt. Dygtig. Kom her. Skip. Giv på det. Ja, giv på det. Giv på det. Ja, dygtig. Og I skal lige se her, fordi Coco kan også hoppe højt. Bille er i sko. Ja. Der kan I se, hundene de kan et tricks. Og hvem har lært dem det? Ej, det har jeg helt familien. Coco. Vil du rigtig gerne være i centrum for Coco? Det er du gerne vil. Nej. Der er en, der spørger her, hvem går ture med hundene? Og det gør... Det gør jeg. Ej, prøv at. Nu når man er YouTuber, så er jeg jo hjemme meget dagen. Og jeg er også i København og er på splaykontoret. Men når jeg så er hjemme, så går jeg med hundene. Så derfor er det mest mig, der går med hundene. Jeg skal også ud med dem lige om lidt. Så går vi en lille tur i en park. Og så hygger vi. Og ja, Bille, er det ikke rigtigt, det er hyggeligt? Bille, kan du godt lide mig, Bille? Kan du godt lide mig, Bille? Kan du lide mig? Kom, giv på den. Giv på den. Kan du godt lide mig, Bille? Jeg har faktisk altid været et hundemenneske. Der er mange, der sådan, de har katte, og jeg har også en kammerat, han har en kat. Det er Lucas Graham. Han elsker katte, og har altid katte, og han bortfører katte, og I kan se, at han bortfører en kat på det her billede. Men ja, altså jeg synes, hunde er vigtige, fordi du ved, de er hyggelige, du kan lave ting sammen med dem, du keder dig aldrig, så er de bare søde. Ja, du har ret, Bille. Skal vi dab, Bille? Bella, er du klar til at dab? Så dabber vi. 1, 2, 3, nu. I am the one, the way your time, don't need a gun to get respect up on this. Ja, det var sygt dabning, Bella. Vil du også dab, Coco? 3, 2, 1. I am the one, the way your time, don't need a gun to get respect up on this. Bella dabber. Se, Bella dabber. Godt, Bella. Se, det har jeg også lært hunde med at dab. Det er de gode til. Det er altså mine hunde der. Men hey, jeg tror simpelthen, det var alt for den her video. Jeg tror, at I har lært mine hunde meget godt at kende. Og de skal også ud og walk en tur. Jeg kom lige til at sige ordet før, så det er nok derfor, de er helt oppe at køre. Og så smid et like, hvis I vil have flere videoer med hundene. Eller bare synes, det var hyggeligt. Så ses vi i næste video, mand. Tak fordi I så med. Og smid lige et ordentligt like. Skal de smide like, Bella? Skal de like? Skal de like? Ja, de skal. Google, skal de like? Ja. Nå. Ved du hvad? Tak fordi I så med.
Vi ses! Hey! Jeg går lige ind. Hvad er det for Billy en dag? Så kom. Så kom, Billy.